Hej med jer. Jeg sidder lige og har en dejlig, rolig stund herinde i butikken inden åbningstid. Får mig en kop te, og så har jeg selvfølgelig gang i noget strikketøj. Og det tænkte jeg, at jeg lige vil vise frem. Jeg synes selv, det altid er sjovt at se, hvad andre de har på pindene. Så måske synes I også, det er sjovt at se, hvad jeg har gang i. Og det, som jeg har gang i, det er sådan en vamset t-shirt her. I nogle heftige farver. Og det er en opskrift, som jeg har fundet inde på Drops hjemmeside. En opskrift, som jeg tager udgangspunkt i, fordi jeg har lavet lidt om på opskriften. Jeg strikker i noget andet garn. Så har jeg valgt at lave striber, og så laver jeg også lidt om på kanterne, når jeg kommer så langt. Men jeg valgte den her opskrift inden fra Drops, fordi den passede på den strikkeprøve, som jeg har lavet. Jeg har nemlig lavet sådan en prøve her, som har lagt i butikken i et godt stykke tid nu, og jeg har gået og kigget på den og synes, den var sjov og flot, og at jeg skulle lave et eller andet i det her. Så det er jo så blevet til, eller er ved at blive til den her. Og jeg strikker i 2 forskellige garner. Jeg strikker i den her R fra Drops, i sådan en rigtig heftig elektrisk orange. Og den anden garn, lige så heftig kan man sige, det er den her pelsgarn Basta fra Lana Grossa. Sådan en rigtig langhåret en. Og det skal altså blive til den her trøje. Og striberne er jo så det her pelsgarn, og det er det, jeg synes, der er lidt sjovt, at de så sådan stikker ud, hvis man kan se det. Ja, der kan man se, at striberne, de er sådan rigtig fluffy. Og det her med at strikke striber, det er faktisk noget, jeg ret godt kan lide, fordi at det motiverer mig lidt egentlig til at komme videre, fordi at jeg hele tiden tænker, at jeg tager lige den her stribe og lige den næste, eller jeg kan også have planlagt, at den her gang, når jeg går i gang med at strikke igen, jamen så skal jeg have nået 2 eller 3 striber. Og på den måde, så går det bare derudad. Og den har også været hurtig at strikke den her, fordi jeg strikker på pin 6, så det går derudad. Men det her med striber, der vil man jo gerne have en nogenlunde lige overgang, der hvor man skifter over til farve. Og det tænkte jeg, at jeg lige vil vise jer, hvordan jeg gør. Et lille tip, som jeg selv har set på nettet, men hvor jeg lige har tilføjet en ekstra lille finurlighed for at få mine striber til at blive så lige som muligt. Det vil jeg lige vise jer, så jeg vender lige kameraet rundt. Ja, nu er jeg et sted her, hvor jeg snart skal skifte farve. Her ved min omgang, der skal jeg have fat i den pinke pelsgarn igen. Og jeg strikker hen til mit mærke. Og så gør jeg så det, som er måske lidt utraditionelt i forhold til, hvad nogle andre gør af de her tips. For jeg strikker nemlig en ekstra hen over mit mærke. Der strikker jeg en ekstra maske, og den sætter jeg tilbage på min venstre pind igen. Så jeg har en ekstra i den her omgang. Og så tager jeg min anden farve garn, og den strikker jeg så i samme maske igen, så den faktisk bliver strikket 2 gange lige efter hinanden. Og det gør jeg, fordi at jeg skal næste gang jeg kommer rundt, så skal jeg ned og hive fat i den her ekstra maske igen, for at lave en pæn overgang. Og det viser jeg lige, hvordan jeg gør. Så jeg strikker lige hele vejen rundt her med den pinke, og så vender vi lige tilbage om lidt. Så er jeg ved at være rundt i den her omgang med den nye farve,
Og jeg strikker bare videre hen til mit mærke. Og nu er jeg ved omgangsstarten, og her er det, at jeg skal huske at hive masken op fra omgangen før. Altså den her ekstra maske, som jeg lavede, da jeg startede, inden jeg skiftede farve. Og det er den maske, der sidder hernede fra omgangen før. Den hiver jeg med op og lægger op på pinden. Og så strikker jeg bare de 2 masker sammen. Så bliver det den orange maske, som træder frem og ligger sig oven på den der den pinke. Og det gør simpelthen, at man får en fin overgang i farveskiftet, man ikke får de her hak. Og grunden til, at jeg lavede den der ekstra maske, som er min lille ekstra tilføjelse til det her farveskift, det er simpelthen fordi, at jeg blev træt af, når jeg lavede det her trick med at hive masken nedefra med op, at lige præcis den række så kom til at mangle nogle omgange. Og så kan man godt lave maskerne lidt længere og stadigvæk få et fint udtryk. Men man kan også gøre det her med at lave en ekstra maske, som kommer til at lægge sig sådan ovenpå, der hvor man har lavet farveskiftet. Og det er altså her, hvor jeg sidder nu med mit strikketøj, at jeg har skiftet farve. Og man vil altid kunne se en lille forskel, men jeg synes ikke, at forskellen er stor i forhold til, når man kommer herud. Så jeg synes faktisk, at overgangen mellem farverne, de bliver fine med den her metode. Så det var lige det for i dag. Lidt stribesnak. Kan I have en rigtig god dag, og så håber jeg, at vi ses i butikken. Hej hej.